Ej, jeg er en tøver. Og han prøver på Nelle. Nej! Prøv at skrue den ind. Den kan lade være med at gøre det. Det var helt hårdt, Rasmus. Nej, forbi. Jeg har allerede gjort det her. Ja, den røg bare op bag hækken. Jeg har 7 tår. Op på overlæggeren. Og Chris skal tage. Woo! Skål! Nej! Og så kommer bolden tilbage. På banen. Det er masser af banen. Han venter på. Nej! Han selv. Hvor tror jeg helt ud over? Gå hurtigt, Clausen. Og så gå. Det er helt underligt. Det knæ.